Henne, du sendte mig jo faktisk en sms, inden du kom herind, hvor der stod, at du havde en slags overraskelse til os. Jamen, nu tænker jeg, nu er det sådan sidste gang for now, så tænker jeg, det kunne være meget sjovt lige at tage et eller andet grineren med. Ja. Ja, jeg vil egentlig bare... jeg tænker bare at trykke play, og så kan vi sådan ligesom tage den derfra-agtigt. På tredje dag i streg, jeg tror jeg ved at miste den. Både på klubben og på Spotify, så jeg ikke på listen. Jeg er stor og ambivalent, kun slanger kommer list. Jeg har alt i mit blod, jeg vil aldrig klare en pisse snak. Føler jeg noget langt, men det er ikke nok endnu. Jeg prøver at blive så hurtig som en skygge, tror jeg lucky nu. Ind i boksen tror jeg Superman, Mary Jane og lidt vodka juice. Folk snakker til mig, men jeg lytter ikke, hvem fuck it du. Jeg har ikke været hjemme i flere måneder i træk, og de er altid derhjemme. Jeg har så ondt af de dreng, lovet ikke at tage på klub, før jeg åbner mine øjne. Jeg har fået så meget, så mange vodser, folk som jeg, de snakker. Wow, hvad sker der? Sindssygt! Det kan jeg godt sige, det er ikke sidste gang. Det nummer bliver spillet i luften. Det man hører, er man selv. P3.